og velkommen til første afsnit af Skrivefidusen, programmet, hvor jeg giver dig de bedste tips og tricks, så du kan udvikle dit forfatterskab. I denne uge skal vi snakke om, hvad horror er for en størrelse. Horror har eksisteret lige fra tidernes begyndelse, lige siden litteraturen først kom til verden. Fra lejrbålshistorier om døde, der kommer tilbage som spøgelser, til græske myter om menneskeædende monstre og guder, til tragedier om menneskelig ondskab og folkeeventyr om alt det mørke og mystiske og magiske, som lurer inde i skoven. Men vi starter et helt andet sted i litteraturhistorien, nemlig i 1765, hvor Horace Walpole udgiver den første gotiske roman, The Castle of Otranto. Gotisk horror er en variant af romantisk litteratur, som søger tilbage til middelalderens religiøse og overtroiske Europa. Fokuserer meget på aristokratiets forfald og sammensmeltning mellem helt og skurk, og har ofte en kvindelig helt i en slags offerrolle. Gotisk horror benytter sig også ofte af en meget tung symbolik. Alle de mest kendte settings, vi kender fra horrorlitteraturen: kirkegårde, klostre, uhyggelige skove, forladte og eller hjemsøgte slotte, fangekældre, i det hele taget områder uden for lands lov og ret. En anden kendt forfatter af gotisk litteratur, det var Anne Radcliffe, og en som vi måske kender lidt bedre i dag, det var Mary Shelley, der skrev den her bog, Frankenstein. I første halvdel af 1800-tallet, der rykker den gotiske litteratur også til USA, og det gør den med forfatteren Edgar Allan Poe, med samlede fortællinger. Jeg har lige her fantastiske bøger. Han tager de gotiske, uhyggelige landskaber og transformerer dem til sådan en slags mareridtsagtig geografi ind i sindet. Det kan særligt ses i den fortælling, der hedder The Fall of the House of Usher, som handler om en mand, som rejser ind til et uhyggeligt og forfaldent slot, en ruin nærmest, hvor han møder sin gode ven, der er knust over tabet af hans søster, som måske ikke er levende død inde i slottets dybeste fangekældre. Og i den her fortælling spiller de fysiske landskaber rigtig godt op mod sindens landskaber, som begge to er i forfald. En smuk kvindes død er jo også et tema, som Edgar Allan Poe benytter sig af meget ofte. Det er, som han siger, kombinationen af det smukkeste i verden og det mest melankolske i verden. Og derfor også det perfekte emne og tema for horror, som rører hjertet allerdybest. I slutningen af 1800-tallet, der bliver gotisk horror præget af det viktorianske samfund, hvor folk de flytter fra landet og ind til byen, og hvor industrialiseringen for alvor tager fat. Horror flytter for eksempel til storbyen med den her roman, Dr. Jekyll og Mr. Hyde, fra 1886, skrevet af Robert Louis Stevenson, som også udforsker den menneskelige psykologi og dobbeltheden i mennesket. Den ene halvdel, den onde halvdel over for den gode halvdel, og hvordan de to de kæmper mod hinanden. Det samme tema det kan også ses i Bram Stokers berømte roman Dracula fra 1897. Heri bliver det landlige, hvor vampyren kommer fra, også kombineret med det urbane, hvor heltene kommer fra, og de skal ligesom kæmpe deres kamp. Op i 1900-tallet nærmer vi os moderne horror, og det gør vi med forfatteren H.P. Lovecraft. Ham her. Lovecraft skrev meget i novellegenren, hvilket i det hele taget var kendetegnende for moderne horror, hvor noveller de bliver den foretrukne genre frem for romanen, som tidligere har været den foretrukne. De blev udgivet i det, man kalder penny dreadfuls og pulp-magasiner, som var de her billige magasiner med action-historier og gysernoveller og fantasy, krimi, science fiction. Det hele blandet sammen i den her gode, forrygende, forfærdelige cocktail. Han skrev det, man i dag kalder weird fiction, og han videreførte også en tradition, hvor mange forfattere skrev videre på den kosmologi, som han startede med guden Cthulhu, som lurer dybt ude af menneskets sind i universet og på bunden af havet, og bare venter på at overtage jorden igen og vise os mennesker, hvor lille en plads vi i virkeligheden har i det her univers.
Op gennem 1900-tallet sker der en masse ting med horror, som også bliver influeret af det omkringliggende samfund. Men lad os bare springe op til 70'erne, 80'erne, 90'erne, hvor horror også indtager filmens verden. Her snakker vi slasher, seriemordere, psykopater, masser af blod og masser af vold. På en måde er den her overdrevne fokus på blodet og på chok-effekten en slags stagnation af horror, netop fordi det bliver et skema og en serie af faste konventioner med de samme chok-effekter, de samme temaer, de samme plot-twists. Det holder op med at handle om følelsen af skræk og gru, og i stedet bliver det til det her skema, hvor man bare kan udfylde det med en ny seriemorder og en ny gruppe af uskyldige, tomhjernede ofre. Horror skal nemlig ikke være en genre på den måde. Det er ikke sådan, vi skal forstå det, hvis vi gerne vil skrive god horrorlitteratur, gode gysere. Vi skal forstå horror som en følelse. En forfatter ved navn Douglas Winter har sagt noget meget rammende om det her. Han sagde, "Horror is not a genre like the mystery or science fiction or the western. It's not a kind of fiction meant to be confined to the ghetto of a special shelf in libraries or bookstores. Horror is an emotion." Det er netop det, der er kernen i det her. Horror er en følelse af at konfrontere det ukendte og dvæle ved det, som det vækker inden i os. Det ukendte er mange ting. Det ukendte er også dybt personligt. Jeg er jo ikke bange for det samme, som du er bange for. Jeg er måske bange for edderkopper, og du kan være bange for slanger. Det kan være hvad som helst. De fleste kan jo dele frygten for døden. Og hvorfor kan de så det? Jeg tror, det er fordi, at døden symboliserer det ukendte. Det radikalt ukendte, fordi ingen ved, hvad der kommer efter døden. Ligesom ingen ved, hvad der gemmer sig i mørket, nede i kælderen, eller inde i den mørke gyde, inde i hjernen. Når du dør, kan det være, at du bliver til et spøgelse. Det kan være, at du bliver til en vampyr eller en zombie. Det kan være, at du bare rådner op mellem muld og regnorme nede i jorden. Det kan være, at du kommer i himlen. Det kan være, at du kommer i helvede. Horror er at konfrontere det ukendte og frygtelige i alle dets former. Jeg kommer i hver uge med en ny skrivefidus, som kan hjælpe dig videre med dit forfatterskab. Og det kan være en idé, det kan være en skriveøvelse, eller noget du skal læse eller tænke over. Denne uges første skrivefidus, det er at finde ud af, hvad der er mest skræmmende for dig. Skriv, hvad det er, der skræmmer dig. Hvorfor det skræmmer dig. Gør det på 100 ord. Det behøver ikke være langt, og det behøver heller ikke være en historie. Det skal ikke være fiktion. Det må gerne være, men det er ikke et krav. Meningen er, at vi skal finde frem til det, der rører os allerdybest, og derfor skræmmer os allermest. Det er det, der er udgangspunktet for at skrive en rigtig god gyser. God skrivning. Vi ses.